studiet, som vi kalder det, i aften. Men som I måske kan høre, er der på den anden side af en så tynd gipsvæg her et pigtrådsband, der lige synes, de skulle fyre den af i dag. Så der bliver ikke noget vokalindspilning eller mixning for mit vedkommende. Derfor har jeg høretelefoner på, og derfor laver vi en lille tutorial i stedet for om en teknik, jeg anvender en gang imellem til snare drums og claps. Og vi prøver at kigge her. Jeg vil sige, det har sådan set ikke noget at gøre med, hvilken sequencer eller hvilken plugins man bruger og sådan nogle ting. Jeg er i Machine her, der kører i Logic Pro. Men det kan være hvad som helst. Det kunne have været Battery, det kunne have været Reason, det kunne have været i Cubase, det kunne have været i Fruit Loops. Det er ikke det, der er det vigtige. Vi prøver at kigge lidt på en teknik, hvor hvis man lægger for eksempel en snare, og så gerne vil have et clap oveni, det er der mange, der bruger som en fed effekt. Og så kan man så yderligere forskyde clappet en lille smule. Og det giver så sådan en slash, sådan en løs effekt. Men der kan være situationer, hvor man først kommer på senere hen, at man vil prøve den effekt, eller der kan være situationer, hvor man ikke er helt sikker på, hvor meget man vil forskyde klappet. Og der kan man gå ind og lave den teknik, jeg vil vise her. Hvis vi kigger her, som sagt, Machine, jeg tager lige nogle hørebøffer på, så jeg kan høre, hvad der foregår også. Og i Machine har vi et forholdsvis simpelt pattern her. Det skulle helst ikke kunne ophisse nogen specielt meget, men det er egentlig også kun for at illustrere pointen. Det som man så typisk ville gøre, det var at gå ind og tage for eksempel klappet her og begynde at hive det frem eller tilbage, rettere sagt. Og så få en mere løs fornemmelse. Men der er en anden metode, som jeg bruger en gang imellem, og det er den, jeg vil vise i dag. Det er vigtigt, at man kan få sine trommer ud på forskellige spor. Her har jeg både min snare, clap, kick og hat liggende her. Det havde sådan set kun behøvet at være clappet, hvis det er det, jeg vil arbejde med. Men jeg kan godt lide at lægge hver tromme ud på hver spor, så jeg kan fuck lidt med det der. Der sker ikke noget sindssygt her, jeg har bare ryddet lidt op i det med lidt equalizer og lidt kompressor. Men det har ingenting med effekten at gøre. Nu kommer vi så til sagens kerne. Hvis jeg vil forskyde det her clap, kan jeg gøre det med et delay plugin. Og vi går op og finder et her. Jeg bruger det, der ligger i Logic Tape Delay. Og sådan som et delay plugin er bygget op. Det kan være, at du bruger det her, det kan være, at du bruger et helt andet, men der er nok nogenlunde de samme funktioner i virkeligheden. Outputtet her, dry og wet, her er det vist som to fader. Som regel er det vist som en drejeknap, hvor man så kan mixe ind mellem dry og wet. Vi skruer helt ned for dry og hamrer helt op for wet her. Hvad kan man ellers se? Feedbacken her står på 30%, det vil sige, at den feeder 30% af signalet tilbage hver gang. Og det vil vi ikke have. Den skal kun feed det en gang. Så vi skruer helt ned på 0. Så kan vi se her, at delayet er synkroniseret til tempoet. Det vil vi heller ikke have, så den lukker vi for, og så hiver vi delay-tiden helt ned. Når vi har gjort alt det her, så prøver vi at spille det igen. Ikke en fløjtende fiser, der skete endnu. Det er fordi lige nu er det både signal, ikke forsinket overhovedet. Men nu prøver jeg at spille loopet igen, og så skruer jeg gradvist op for delayet på klappet. Og så kan man blive helt crazy med det, nu højere man kommer op, men jeg synes det omkring de 30 millisekunder, der virkede det som om, det havde en fed effekt. Prøv at høre det der. Så man får den her lidt den løse timing ovenpå
på klappet, uden at man behøver at gå ind som sådan og flytte rundt på nogle midi-toner. På den måde kan jeg for det første sidde nu og bestemme mig for, hvor langt skal den her forsinkelse være, uden at jeg behøver at gå ind og gøre det i midi-sporet. Eller jeg kan, hvis jeg beslutter mig for til sidst i et projekt, hvor jeg har et klap og en snare oven i hinanden, der skulle jeg måske have prøvet forsinkelseseffekten, så kan jeg gå ind og lave det her trick også, så behøver jeg ikke gå ind og sidde og rykke det hele vejen igennem. En anden ting, man også kan prøve, det er at gøre det samme på hi-hatten. Hvorfor det? Fordi det kan også give en sådan fed effekt. Det skal bare ikke være sådan nogle helt crazy værdier. Vi gør det samme her igen. Skru ned for feedbacket, ned for dry og helt op for wet. Synkronisering off. Og sådan der. Og hvis jeg nu lægger det her delay op på en, ja det ved jeg ikke, skud på tasken vil nok være 10-15 millisekunder eller sådan noget, så får det et helt andet groove, en helt anden fornemmelse. Vi kan prøve en gang. Så her. Jeg har faktisk fucket lidt med timingen her, så der ligger 17 millisekunder forsinket. Men det giver et groove, det giver en løs fornemmelse, som nogen er helt vilde med, og andre hader det. Men teknikken findes, og man kan altså lave det nemt med et delay plugin, i stedet for at gå ind og rykke på tonerne. Men prøv det på trommer, og prøv det på alt andet også. Det kan give et fedt groove en gang imellem. Og det var TP, og jeg takker af for i aften, for jeg får ikke lavet en skid mere, men jeg håber, I kunne bruge det til noget. Hej.